år er det 20 år siden Øresundsbroen blev indviet. Endnu længere tid siden er det, at broen mellem Danmark og Sverige for alvor begyndte at tage form. Lang tid før ordet corona kom på alles læber. Jeg har været i vores arkiv, fundet bidder, der fortæller historien om tunnelen og om broen med de 203,5 meter høje pyloner. Alt det, som tilsammen udgør den knap 16 km lange Øresundsforbindelse, som vi i dag tager for givet. Et gigantisk ingeniørarbejde, der efter massiv modstand og tekniske drillerier, endelig kom helt i mål den 1. juli år 2000. Det er dagen efter de kongelige har indviet Øresundsbroen. Nu er der åbnet for os alle. Noget helt nyt, som nogle lige skal vende sig til. 13.000 trafikanter har indtil nu passeret Øresundsbroen. Mange danskere var taget på sightseeing i dag. Nogen var taget på arbejde. Og så var der dem, der bare kørte forkert. Kaj Indgaard fra Glostrup var egentlig på vej på arbejde i Københavns Lufthavn. Det var fint nok, bortset fra, at jeg ikke skulle til Malmø. Hvorfor ikke? Jeg kørte forbi den sidste afgørelse. Så jeg kom simpelthen, jeg kunne ikke komme tilbage igen. Turen koster Kaj 230 kroner, og så skal han tilbage. I alt 460 kroner for den lille omvej. Det er mange, som har kørt fejl i dag. Det er det. 10 år tidligere, i 1990, langt fra alle drømmer om en fast forbindelse over Øresund. De københavnske erhvervsfiskere frygter, at brobyggeriet vil gå ud over fiskebestanden. Det vil jo altså være simpelthen en katastrofe. Lige for tiden er det pikvarerne, der går ind og yngler og sætter roven af. Og småtorsk og ål og ting og sager, som går og lever på planton, eller ikke på planton, på rejer og på tanglopper og alt sådan noget. Der er masser af liv derovre, men det kan blive slået ihjel på grund af, at man skal til at bore og grave. Vi er jo nødt til som politikere at afveje. Altså i øjeblikket forsøger vi at redde København. Vi forsøger at redde København økonomisk og puste liv i den her by. Og led i det er også trafikforholdene for privatbilisme. Det er jeg nødt til som politiker også at vurdere. Og så i marts 1991. Alt tyder nu på forlig mellem regeringen, Socialdemokratiet og CD om en Øresundsbro, skriver Ritzaus Bureau her til aften. Og efter flere møder. Socialdemokratiet sagde i dag ja til en bro over Øresund. Men partiet stiller den betingelse, at miljøet ikke må tage skade. Det var ikke alle socialdemokrater, der var lige begejstrede for forligsudkastet. Især fem gruppemedlemmer, som alle bor i de områder, som vil blive berørt af den nye forbindelse, var betænkelige. Alligevel kunne Svend Auken i dag meddele offentligheden, at et flertal i den socialdemokratiske gruppe havde sagt ja til et forlig med regeringen om en fast forbindelse over Øresund. Dog indeholder forliget en såkaldt miljøgaranti, der skal sikre, at projektet gennemføres med de løsninger, der er bedst for miljøet. Men det beroliger ikke Tårnbys socialdemokratiske borgmester Torkild Felfoss, som på vegne af sine berørte borgere står frustreret tilbage. Vi har fået ham til at vise rundt i det område Tårnby, som blev omdannet til motorvej, når Øresundsbroen kommer. Han er skuffet over den måde, hans eget parti har behandlet kommunen. Ja, det er jeg skuffet over. Det har jeg også givet udtryk for. Husene på begge sider, her hvor vi kører, vil være eksproprieret. Og de næste rækker af huse vil være utrolig meget støjramte og luftforureningsramte. 12 dage senere siger Folketinget ja til broen. Har du ikke tænkt dig en fisk? Jo, det er bare for en fisk. Mens det stadig er friske. Så der bliver demonstreret i gaderne og på vandet. Kutteren Anton kom sejlende til Københavns Havn og standsede med lidt hjælp fra demonstranter al trafik over Knibelsbro i morges kl. 9. Goddag, fisker. Goddag. Og velkommen til Christiansborg. Og med nogle friske fisk som bagage får fiskerne lejlighed til at tale deres sag. Men lige meget hjælper det. Folketinget vedtager, at der skal bygges en bro. Ifølge marinbiolog og akvariechef Jens Peter Jeppesen fra Øresunds Akvariet, ser broen dog tilsyneladende ikke ud til at have haft nogen negativ indvirkning på fiskebestanden. Men at det skal gå sådan, det ved de ikke dengang i 1994, hvor det indledende arbejde med broen begynder på den danske side. Nu rykker vi nærmere Sverige. I dag startede nemlig inddæmningen af Øresund ud for Kastrup Lufthavn, og her ved enden af Amager Strandvej kommer den jordvold til at ligge, som skal løfte den danske del af Øresundsbroen ud over sundet. Og protesterne mod broen fortsætter. Men 2,5 år senere er det en helt anden form for modstand, brobyggerne kæmper med.
Stor skuffelse i Øresundsforbindelsens arbejdshavn i Malmø i dag. Den første sænkekasse, der skal bære Højbroens piloner, skulle være sejlet på plads, men det blæste for meget. Man har arbejdet på den i hvert fald et år, og det er lidt trist, men det, sådan er det. Vinden blæste med 15 meter i sekundet, og det var for meget og for farligt til at sejle afsted med de to store sænkekasser. Kasserne vejer hver 20.000 tons, og den mindste smule slinger i valsen kan være fatal. Det har taget 9 måneder og 140 mands arbejdskraft i døgndrift at bygge dem. Når vejrguderne vil, skal sænkekasserne placeres på havets bund, så gælder det om at holde tungen lige i munden. Den acceptable fejlmargin, når de 20.000 tons rammer havets bund, er 75 millimeter. Så der bliver brugt satellitnavigering. Men hvad nu, hvis det går galt? Det gør det ikke. Hvis der ellers bare hullet til sænkekassen er stort nok. Den sidste sænkekasse til Øresundsbroen kom ikke på plads på havbunden i dag, som det ellers var planlagt. Hullet, der var gravet ud til den 20.000 tons tunge sænkekasse, var ikke stort nok. Nu skal sænkekassen hæves igen og flyttes lidt, så hullet kan graves større. Juli 97. Store nyheder ved Lernacken i Sverige. Det første fundament til Øresundsforbindelsens tilslutningsbro ved Lernacken kom på plads i dag. Allerede i morgen kunne man se den store pontonkran Svanen sejle ud af Malmøs havn med det 65.000 ton tunge fundament. I alt skal 51 fundamenter fæstnes på Øresunds bund. Og det er så langt fra slut med udfordringerne. Midt ude på Øresund er broen langsomt ved at tage form. Den ene af de to pyloner, Østpylonen, skyder allerede godt i vejret. Men det kniber lidt med den vestlige. Her blev entreprenøren Sundling nemlig ramt af uheld i april. Cementen, der blev brugt til pylonen, var for tør, da man støbte. Så vi traf den tunge beslutning at rive de 8 meter ned der. Desværre fandt Sundling først ud af fejlen, efter man havde støbt i alt 12 meter. De 4 øverste meter fejler intet, men det gør de midterste altså. Så nu ryger det meste af arbejdet, inden man atter kan begynde at kravle op mod de 203 meter, som er målet. Det vi er i gang med derude nu, det er at save det ned i nogle stykker, som kan løftes med en flydekran. Det bliver nogle stykker på sådan cirka 80-180 tons. Skærearbejdet startede for 10 dage siden, og man er nået halvvejs. Men her stopper reparationerne ikke. Hård vind og stærk strøm har skyllet dele af fundamentet under sænkekassen væk. Der er opstået et hulrum nedenunder. Nu er reparationen i fuld gang 18 meter under havets overflade. En måneds tid senere er der anderledes positive nyheder fra Øresund. De første to brosektioner til Øresundsbroen ankom i dag til Malmø, Nordhavn. Brosektionerne blev transporteret på en specialbygget pram. Prammen er blevet poseret hele vejen fra Cadiz i det sydlige Spanien via Biscayen og den engelske kanal. Hele turen har taget 20 dage. Brosektionerne er 120 meter lange, 25 meter brede og 11 meter høje. Og i begyndelsen af december 1997 kommer så den første af de ca. 5.300 tons tunge brosektioner på plads ved Lernacken. Fremgang et sted, drilleri et andet. Den sænkekasse, der i går blev placeret på Øresundsbroen, er utæt. Her til morgen blev det opdaget, at der siver vand ind i sænkekassen, og kæmpekranen Svanen sejlede dag ud for at hæve den igen. Men Øresundsbroen, som vi kender den i dag, tager mere og mere form. I hvert fald i det små. Øresundsbroen begynder efterhånden at ligne noget, man kan køre på. Dette er det første stykke kørebane på Øresundsforbindelsens højbro. Her til morgen begyndte monteringen af det første brofag på højbroen over Flinteranden. Monteringen af det 140 meter lange brofag tager 2 døgn, og under monteringen skal hver vind arte sig, så det tons tunge brofag bliver placeret korrekt. Det er flydekranen Svanen, der har kræfterne til at løfte brofagene på plads. Når hele broen mellem Peberholm og Malmø står færdig, er den næsten 8 km lang og består af 55 brofag. Marts 1999, en af Øresundsforbindelsens mange milepæle, er nået. Det store øjeblik. Klokken er præcis 20 minutter over 11. Trafikminister Sonja Mikkelsen kører gennem 15. og 16. tunnelelement i en Tivoli-vogn med gammeldags spothorn. 4 kilometer ubrudt tunnel, 20 meter under Øresund, er en færdigstøbt kendsgerning. Fem måneder senere, endnu en milepæl i Øresundsforbindelsens historie, og en markant en af slagsen. I morgen sker det. Vi bliver landfaste med Sverige. I dag sejlede Svanen ud fra Malmø Havn med det sidste og afgørende brofag.
I dag kl. 12.20 lagde Svanen ud på sin 155-20. og allersidste tur, lastet med 140 meter bro. Og nu kunne man så måske fristes til at tro, at brobisser og andet godt folk ville skynde sig med at smække den sidste bid bro på plads, men sådan er det ikke. Svanen må overnatte på sundet med sin betydningsfulde last i favnen. For læg mærke til datoen, fagfolk med fornuften i behold tager ingen chancer. Det er fredag den 13. Og det betyder, at der er touchdown for brofaget i morgen. Det er altså første gang siden isvinteren i 1942, at man kan gå hele vejen over Øresund. Så dagen efter ser der sådan her ud på Øresund. Nok mangler der lige et lille års arbejde med at færdiggøre broens motorvej og jernbanen nedenunder. Men det her, det skal fejres. Og det bliver det med fest og royale kingkys. I det hele taget er der meget at fejre på den nye bro i de måneder. Her bliver den sidste skinne spændt fast på jernbanen, der skal forbinde Europa med Skandinavien. Og så ud på den allerførste togtur mellem Danmark og Sverige. Og udsigt til flere fejringer af den næsten færdige bro. Op mod en halv million danskere og svenskere ventes i pinsen at krydse Øresund, enten til fods, på cykel eller rulleskøjter. Men der er 4 måneder til, og så længe er det ikke alle, der har tænkt sig at vente. Et angreb af forlystelsessyge fik i nat 3 unge danskere, en kvinde og 2 mænd i 20'erne, til at krydse Øresund over den nye Øresundsforbindelse. Efter 3 timers vandring i regn og blæst, gik de 3 opdagelsesrejsende direkte i løvens gab, ca. 150 meter fra brofæstet på den svenske side af sundet. Efter en kort afhøring blev de 3 nattevandrere sendt tilbage over sundet, denne gang i en lun svensk politibil. Der er mange, der har lyst til at opleve Øresundsbroen. I dag var der nærmest telefonstorm hos Øresundskonsortiet. Årsagen var, at Øresundskonsortiet opfordrede bilister til at melde sig til en prøvetur på Øresundsbroen, inden den åbner den 1. juli. Og det var et tilbud, der fængede. Ja, desværre. Der er ikke flere pladser i øjeblikket. Alt er optaget. Den første er i alt 4 testkørsler. På den måde får man både afprøvet installationer, og trafikledere og trafikassistenterne i betalingsanlægget får indarbejdet lidt rutine. Hej. Hej. En god tur, og tak for i dag. Selv tak. Farvel. Og for de mange mennesker, som har været med til at bygge broen, er det også tid til farvel. Det er sådan set en lille smule vemodigt, ja, når man har været med i 3-4 år. Det har været hyggeligt, og man har jo været nødt til at spille lidt mor også. Fordi mænd er jo et eller andet sted lidt hjælpeløs. Det er samtlige navne på alle medarbejdere, der har været involveret i overentreprisen, og vi har en tilsvarende for tunnelen. Den cirka 4 meter lange rulle bliver anbragt i de her kolossale sten, der vejer 73 og 101 tons. Når de så er skubbet helt ind, så vil de sætte en stenprop på, og så vil de blive forseglet. Pinse i år 2000. Flere dages folkefest på broen. Det at tage fri fra arbejde i dag for at være med om det her. Ja. Det er en dejlig dag. I skal så over til Kastrup, og så skal I tilbage igen, eller hvad? Så skal vi tilbage, ja. Og så skal vi måske have en øl igen, når vi kommer tilbage. Og blot 4 uger senere er der så fest igen. For nu er det nu. Broen skal indvies. Med tog kører det danske og svenske regentpar sammen over broen til Lernakken. Og der er underholdning og taler. Over den bro, som siden åbningen er blevet passeret af mere end 114 millioner køretøjer, og som omregnet til 2018-priser kostede omkring 24,5 milliarder kroner. Men det kan blive lidt tørt med de tal. Dronningen skal have det sidste ord. Som i en drøm føler vi, at vi svæver, mens broen stor og konkret bærer os over dybet til den anden side.